Dansk økonomi har i lang tid været igennem en svær periode, men de fleste mener nu, at vi er på vej ud af denne her periode. Den tilbagegang og stilstand, som man har set i de sidste mange år, menes at være ved vejs ende. Men hvilke tegn tyder på det, og findes der desuden en anden virkelighed? Økonomi har i den seneste tid præget dansk økonomi i stor grad, hvilket også gør det interessant at se emnets vigtighed i opkommende folketingsvalg. Jeg har lavet en problemformulering, som hedder: hvordan vil det nylige opsving i den danske økonomi have påvirkning på dansk politik, der førhen har været meget præget af økonomi? Redegør for de karakteristika, som beskriver den nuværende danske økonomi. Hvilke argumenter fremstilles af de to konkurrerende virkeligheder i dansk økonomi? I politisk lys vil økonomi have større eller mindre rolle i opkommende folketingsvalg. I bilag 4 beskrives 10 sikre tegn på dansk økonomisk fremgang. Her lægges der især fokus på forbrugeren og hvordan selve forbrugerens tillid til systemet er steget i stor grad. Hvor folk førhen har sparet op, står de nu i en situation, hvor de er klar til at forbruge mere. Beskæftigelsen er steget, hvilket også betyder, at ledigheden den falder, samt jobsikkerheden stiger. Med større grad jobsikkerhed betyder det, at folk er mere villige til at bruge penge og ikke spare op så meget, fordi de ikke er bange for at miste deres jobs. I det seneste år er der blevet skabt 32.000 nye jobs, og den almene forbruger bruger mere nu. Andre faktorer som et bedre boligmarked, som har skabt en større privat formue og derved et større privat forbrug. Det ser man blandt andet i store byer, ligesom København, specielt i ejerlejligheder. C20-indeksen er steget med 30%, hvilket har givet formuegevinster til også udenlandske investorer, men i stor grad også til danskere. Vi ser en stigende løn og i mindre grad stigende inflation, hvilket gør, at den overordnede realløn også stiger. ECB, som er European Central Bank, pumper 60 milliarder euro ind i EU om måneden. Dette skaber en lavere rente og svækker kronen og euroen, hvilket gør, at EU og medlemslandene er mere attraktive deres eksport er mere attraktivt. Disse faktorer nævnes også i bilag 5, som også mener, at den danske økonomi vil få et skub af højere realløn, lav inflation, høje boligpriser og lave renter, og stigende beskæftigelse og så videre og så videre. I bilag 1, skrevet af Bo Nielsen, har Danmarks Statistik lavet en undersøgelse, som siger, at forbruget er steget med 1,1% det seneste år. En positiv vækst, hvor man ser de sidste foregående 3 år, at der har været en nulvækst, hvilket er positivt. Altså ikke, at der har været en nulvækst. Delkonklusion 2. I bilag 1 præsenteres det dog, at der lige nu findes 2 konkurrerende virkeligheder. Vi har en positiv virkelighed, som sørger for, at forbrugerne og virksomhederne bliver ved med at bruge penge, denne positive virkelighed vil de næste 3 år give vækst på ca. 2,3% om året, mens hele 100.000 nye jobs vil blive skabt. Det økonomiske råd, også kaldt vismændene, står bag dette positive opsving i økonomien og mener, at privat forbrug vil stige helt op til 3,2% i år 2016. Nationalbankdirektør Lars Rohde mener også, at opsvinget kan komme meget hurtigt. Den anden virkelighed er bakket op af banker, såsom Handelsbanken, Nordea, Nykredit og Sydbank, samt også mange internationale økonomer. Den lidt mere dystre virkelighed menes
at det er alt for tidligt, mener, at det er alt for tidligt at snakke om et opsving. Det eksportdrevne opsving, som man mener i den positive virkelighed er der, vil bare hænge ved i det kravlestadie, som det er i nu, og efterfølgende krakelere igen. Det vil være skyld i, at arbejdsmarkedet vil gå i stå igen, lønnen vil falde, inflationen vil stige, og der vil komme mindre forbrug igen. Altså vil tingene blot gå den modsatte vej end i den positive virkelighed, og der vil bare blive, man vil bare komme tilbage til, hvor man startede. Det er dog ikke til at vide med sikkerhed, hvilken vej økonomien vil gå, og økonomien står nemlig ved en stille vej imellem opsving og stillstand. I bilag 5 skrevet af Bo Nielsen kigger man på økonomien og dens præg på det kommende folketingsvalg. Nationalbanken og formanden for Nationalbanken ser frem til et pænt økonomisk år, men mener stadig, at politikerne de skal sætte foden på bremsen både i forhold til finanspolitikken og boligskatten. Lars Rohde advarer mod den her overophedning, som bliver beskrevet i den lidt mere dystre vej, der kan gå. Og mener, at man skal gøre det her, og at man simpelthen skal stramme finanspolitikken med 0,5% eller 9 milliarder kroner. Men det ligger på et meget ubelejligt tidspunkt for regeringen og oppositionen, og det skyldes jo, at det danske folketingsvalg er på vej, og de ikke vil lægge sig op med finanspolitikken eller boligejere. Desuden er der også blevet lavet en skattereform i år 2012, som freder boligskatterne frem til år 2020, hvilket gør det endnu sværere at ændre på den del af boligmarkedet. Det tyder også på, at økonomi vil have en mindre betydning, altså inden for emnerne finanspolitik og boligskatten. Men i artiklen på DR.dk mener økonomer ligeglade med, hvem der vinder valget. 10 økonomer er blevet bedt om at pege på, hvilke faktorer, der er vigtigst for den danske økonomi. Herunder kommer oliepriser, USA og folketingsvalget og nogle andre ting. 8 ud af 10 af de her økonomer har sagt, at folketingsvalget er i bundplacering. Økonom og professor på Københavns Universitet, Henrik Jensen, mener, at rød og blå økonomi ligner hinanden så meget, at der ikke rigtig nogen forskel at hente. I en artikel her er danskernes vigtigste valgemner fra TV2, har Megafon lavet en undersøgelse fra TV2, der tegner de vigtigste emner for valget. Beskæftigelse samt hospitaler og sundhed deler en førsteplads med 28% af danskernes støtte. Beskæftigelse ligger dog inde under økonomi, der beskæftigelse har stor påvirkning på væksten. Lige efter følger emnet økonomi med 26%, hvilket tyder på, at emnet stadig er stort inden for politik. Selvom de danske vismænd samt Nationalbanken står bag ved prognosen om en bedre økonomi, ser man stadig tvivlen om økonomien blandt mange mennesker, hvilket stadig gør, at det bliver et meget aktuelt emne i Folketinget. Også selvom det blandt økonomer menes ligegyldigt, hvem der danner regering. Økonomien kommer højst sandsynligt fremover til stadig at have en stor betydning for dansk politik og den kommende valgkamp. Danmark kravler langsomt og usikkert ud af mange års økonomisk krise med stillestand og tilbagegang. Selvom der nok ikke bliver meget snak om en opstramning på finanspolitikken eller boligmarkedet, vil fokuset stadig i stor grad være på den voksende økonomi og den højere grad af beskæftigelse.